Henrik Mathias fra Optimisten.dk. Jeg står herude i Lynge Drive-In, hvor jeg skal holde et foredrag om vores overbevisninger. Vores overbevisninger, det kan være en kæmpe begrænsning for os, eller det kan være en styrke. Mange gange, der har vi nogle forkerte overbevisninger. Det havde vi her for 100 år siden, hvor vi troede og mente, at stål, det kan ikke flyve. Men så har Wright Bros, de har lige pludselig bygget en flyvemaskine. Hvad fanden sker der? Stål, det fucking flyver. Vi blev nødt til at ændre vores overbevisninger. Også under coronaen, der er rigtig mange, hvor vi har fokus på, hvad vi ikke kan. Eksempelvis, man kan ikke holde foredrag. Jamen, jeg står herude, der kommer et eller andet sted mellem 350 og 400 mennesker, hvor vi skal snakke om de her overbevisninger. Så pas nu på, uanset hvad for nogle overbevisninger du har, så kan de sende dig i den rigtige retning, eller de kan sende dig i den forkerte retning. Og vi kan godt lave om på dem, hvis du er de forkerte. Der er nogle mennesker, der går og tænker, at de er ikke gode nok. Det er en virkelig farlig overbevisning at have. Fordi hvad er det, man ikke er god nok til? Altså, hvad sammenligner man sig med? Her bliver vi lige nødt til at ændre vores overbevisninger. Der er nogle folk, der siger, at de ikke kan det ene, eller de ikke kan det andet. Jamen, hvis det er en overbevisning, man har, så får du rent faktisk ret. Så pas på med det. I hele verden, når det handler om at kunne være godt og mør. Og det er teenager. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer hen, der har teenagebørn. Der er et stykke af. Er der nogen af jer, der har været teenager?